God dag og rigtig hjertelig velkommen til mit navn. Det er Carsten Kamp. Jeg håber, jeres dag den er lige så fabulous som min. Vi er tilbage igen i Farming Simulator 2019 FS 19. Vi er tilbage igen i Frankrig med vores danske seasons kort på. Og vi er nu i late spring, så det vil sige, at det er den sidste dag i spring, vi har gang i lige øjeblikket. Vi har vores kære får, der hygger rundt herovre. Jeg er lidt i tvivl af, at vi skal nok have givet dem noget mad. Sidste gang, der gik det en lille bit smule galt. Men det går faktisk rimelig okay. De har i hvert fald lavet 1000 liter der, og så er der 195 liter i den der også. Så det går faktisk rimelig okay med hensyn til at give dem noget foder. Vi skruer lige ned for hastighed, mens jeg lige laver min intro her. Der har været gået lidt tid siden, at vi sidst har lavet Farming Simulator. Det erkender jeg super, super gerne. Jeg skal være ærlig indrømme og sige, jeg går måske og venter en lille bit smule, for at være helt ærlig. Og nu skal vi ikke vente ret meget længere, fordi det er sådan, at Stevie han kommer snart med et nyt kort, som også er Seasons Ready, og så du tænker sig, og det handler måske en lille bit smule om, at det her kort her, det er jo det er super, super, super fint. Jeg synes faktisk, det er ret fedt, men det er meget, meget småt. Jeg har været i gang med at skære lidt i nogle flere træer, herop. Og i den forbindelse, nu skal jeg lige se til, om der er nogle af dem her, som vi ligesom kan, at der er nogle af dem, vi godt kan snitte i, men vi skal lige låne vores traktor her, nu vi alligevel er ved det, og vi er ved at rydde en lille bit smule op, og vi skal skubbe de der ned, og så du tænker sig, at det bliver bare lidt bare hurtigt lidt meget mørkt, så der var ikke så meget mere skov, vi skulle have gang i lige der, og der var også lige en kæp der, okay, der er rimelig mange træer rundt omkring, jeg har været ved at tynde lidt ud i det. Vi skal selvfølgelig, inden at vi skipper der afsted, så skal vi have, der var så lidt hegn, duper. Så skal vi selvfølgelig lige have tilplantet det igen op med nogle nye træer, sådan så at det kommer til at vokse op. Der går man jo så til at gå 2 år, inden at de så er klar til at blive fældet og sådan nogle ting. Så det, er lidt, det kommer til at tage lidt tid. Jeg tror nok, vi fandt ud af, at vi kunne ikke bruge løs strå til, når vi skulle fodre på vores dyr. Så det var lidt noget gøjl, så vi bliver nødt til at køre op og hente en ny høballe, og så til den af inde i deres bur, i stedet for, som vi har det nu. Fordi jeg tror nok, at vi bliver nødt til, vi bliver nok nødt til at give den noget mad. Det er der så ikke rigtig noget at gøre ved, så skal vi bakke. Og jeg tænker også, at der også er nogle flere missioner, vi kan løse i forhold til vores kære nabovenner, sådan nogle ting, fordi de er rimelig hooked på, at vi kommer og løser alle deres opgaver for dem. Så det kan vi da godt gøre, når nu at de ikke selv kan finde ud af at køre fertilize på deres marker og sådan ting. Så det kan vi jo lige så godt gå og gøre. Men der kommer stadigvæk til at gå noget tid, inden at vi sådan, inden at der sådan i ugen bare bliver helt vildt meget, vi skal have lavet. Og så trykker vi på i, så der så fik de lige lidt mere vand. Kommer vi til at hælde for meget vand i nu, fordi nu ser det ud som om, at der er vand over det hele her. Gjorde vi sgu nok. Og undskyld mit franske. Så skal vi have fat i den her. Og så vores animals. Og så har vi vores sheep herinde. De har godt nok stadig lige lidt foder. Men det er ikke meget. Og vi kunne ikke rigtig give dem løs. Så det var lidt, lidt noget på møg. Hvis vi lige kigger herinde, så kan vi se. Det var hvide. Det er nok ikke den, man lige skal kigge efter. Wool. Vi er lidt nede i en lavpris. Og det ser ud som om, at... Altså, hvis nu, altså, de kurver, vi har herinde, det er jo, at det er for easy mode, så der vil man få 1250, for eksempel. Så jeg forestiller mig lidt, den falder, og så kommer den til at stige igen. Og det er herhen omkring, altså, så når vi er over 750 på uld, så er det et godt tidspunkt at få det solgt lige i øjeblikket. Og vi kan sælge vores uld, det kan vi sælge, det var ikke den her, vi skulle fingrene i, det var den her, så skal vi have fundet uld. Wool 723, så når vi kommer over 750 is, så er det et godt tidspunkt at komme afsted med noget uld. Men vi skal lige op og have hentet os en høballe, fordi vi kunne åbenbart ikke hælde det hø vi havde. Det kunne vi skulle ikke have vandvognen med. Vandvognen skulle bare blive stående. Vi skal op og have hentet os noget hø, så det kører vi da lige op og gør. Og så håber jeg naturligvis, at de bliver glade for det. Men som sagt, vi går faktisk og venter en lille smule på, at vi kan komme et andet sted hen, fordi
at bevares. Frankrig-kortet her, det er rigtig, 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 rigtig fint. Men jeg tror, vi kommer til at indstille vores seasons på en lidt anden måde, eller så må vi lige se til, det kommer an på, hvor store de marker, der er på Stevies kort. Men kortet er altså en lille bit smule større, marken er lidt større, så vi får lidt større udbytte, så derfor så bliver det måske heller ikke helt så hårdt at arbejde sig op. For man kan sige, at det som at vi gør nu her, det er jo reelt set, altså så kan det være, at vi skulle prøve at gribe historien lidt mere an på en lidt anden måde, eller sådan noget af den stil. Og det tænker jeg måske, det kunne være meget cool, måske at prøve at se til. Det ved jeg ikke, hvor meget I er i, fordi det er jo mere sådan noget roleplay-agtigt ting. Derudover så vil jeg sige så, at der er jo rimelig meget smæk på min Witcher-serie. Der er i hvert fald x antal videoer ude på nuværende tidspunkt. Og hvis I, jeg synes, I skal tage over og kigge den. Jeg ved godt, det ikke er farming simulator. Jeg ved også godt, at det har ikke en dag med landbrug at gøre. Men det er simpelthen bare en historie, der er så super fantastisk og så fed. Så I bør næsten prøve lige at give det en chance. Jeg vil i hvert fald sætte enormt stor pris på, hvis I vil hoppe over og så lige kigge en lille bit smule på vores på min Witcher-spilserie derovre. Fordi det er noget, jeg har faktisk gået og glædet mig længe til. Da jeg skulle vælge i tidernes morgen, hvad det var, jeg skulle spille, så var det Farming Simulator, eller så var det The Witcher. Og så vandt Farming Simulator. Men nu kunne jeg godt tænke mig, nu vil jeg rigtig gerne lave det andet. Så derfor så tænker jeg, det kunne være super fint, hvis at, I gad at hoppe over, og så lige tage et kig på den. Og så tilbage. Og så lader vi være med at ødelægge den her gang her. Hvordan peger de der kæppe, der er lige fremad? Upti, sådan der. Det var bedre. Squid, sådan der. Så var der hø. Så håber vi, at de kan leve med det her, vores kære får. Sådan der. Og så skal vi selvfølgelig tilbage igen over, og så skal vi kigge på vores skov over. Jeg tror nemlig, at vi er ved at have rimelig meget... vi er ved at have en del, hvad hedder det, blocks til at lægge derovre, så... Jeg kan ikke se en bjæl for den der, det er sådan, så ikke helt normalt. Så er der bare dog bedre, dog bedre, nu kan vi se noget igen. Og så skal vi selvfølgelig lige have sat lidt hastighed på igen, fordi ellers er det jo snyd, Carson Carter. Ja, det ved jeg godt. Men derfor vi skal køre med 15. Men så praktisk, så sidder vi lige og venter lidt. Så det bliver måske sandsynligvis det sidste afsnit, som vi ligesom laver her på her i Frankrig. Jeg tænker ikke, at jeg sletter ikke save gamen her, men og så kan vi altid vende tilbage igen på et andet tidspunkt. Det bliver ikke sådan, vi kommer i hvert fald ikke til at skal lave vores hvad skal man sige, tidshastighed om på nuværende tidspunkt, fordi det skal man sørge for at gøre om vinteren, når markerne de alligevel står og blanke og tomme og sådan nogle ting, så i stedet for nu, hvor de er tilsået. Og hvis vi laver det om nu, så mister vi hele vores høst, så jeg har på fornemmelsen af, at vi måske skal køre den ned til 2, når vi er på det her lille kort, fordi vi kan snild nå og passe alle vores marker på 2 dage. 3 dage, det var lige i yberkant nu. Og jeg vil også sige, at 3 dage passer måske lidt bedre til nogle marker, som der er måske dobbelt så store, eller sådan noget stil, eller mere end det faktisk. Mest af alt, også bare for at man faktisk havde noget, man skal tage ud i marken, for ud af alle de afsnit, som jeg har lavet indtil videre, med hensyn til det her Let's Play, så har langt i hovedparten jo været ved, at vi har gået og passet alle mulige andre folks marker end vores egen marker, og vi har også gået og passet vores skov og fået fældt stort set næsten hele beduljen op, og det har vi kunnet nå på det tidsrum, som at vi ligesom har haft gang i. Så jeg tænker, der var måske lige noget, der vi kunne have pillet ved. Men det er jo nemt at sidde og sige, når nu man ikke rigtig vidste noget i forvejen. Så tænker jeg, så kan vi vel forhåbentlig droppe den her ned i. Ja, vi kan lige Dolly, men du bliver lige most. Kan vi ikke godt få lov til at smide den der ned i? Sådan der, så skulle de gerne have fået noget foder, og så tror jeg godt, vi kan fange den igen, kan vi ikke? Så nu har de i hvert fald fået sig en lille chat hø, og så er der helt fyldt op inde med hø inde ved dem. Upsi, så er der, så kan vi lige køre omkring, så skal vi huske op ud, og så lukker vi lige lågen igen. Bum, så er der, så alt S, og så tager vi vores eller får her. Så er der nu lige helt fyldt op med foder, og de skal have, og de har fået vand, og der skal lige gøres en lille smule rent, men det er vist ikke så dødsens nødvendigt lige i øjeblikket, så det synes jeg, at de har det rimelig okay.
Så er problemet bare, at vi har den der kæmpe stak af løs hø til at lægge herind, men det må vi lige få fikset, når at, vi kommer længere og fremad, tænker jeg. Og jeg tænker, vi kan lægge det her, den der derind. Vi kan lægge den her herind, sagde han. Sådan der, og så trykker vi lige på. Så skal vi have fat i den rigtige. Sådan der, så trykker vi på Q. Sådan der, så var den af. Vi har fundet vores lock grabber igen, og så er eller det ved jeg ikke lige helt. Vi skal det er i hvert fald en af metoderne, det var i hvert fald, at vi lige kunne få fikset det, og så må vi lige finde ud af, om der var noget andet, vi skulle lave i stedet for. Fordi jeg tror, at vores egen marker har det sådan set okay. Jeg tror ikke, vi kan køre ud og fertilize på dem lige i øjeblikket. De vokser, det vokser stadigvæk, og sådan lige umiddelbart, så tror jeg, at de er rimelig godt fertilized op hernede. Jeg ved godt, der er noget hernede, der er rødt, og det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Sådan at det ser ud som om, at det, altså det vokser jo fint nok, og vi har ikke noget, hvor at vi har noget germination failure eller sådan noget i den stil. Så det ser ud som om, at vores marker, den skal nok blive rimelig god. Men jeg tvivler også på, at vi får ret meget ud af den faktisk, for at være helt ærlig. Fordi det er jo ikke verdens største marker. Det kommer til at tage nuller og ingen tid at få høstet i, når vi kommer der til det. Lige før vi måske, hvis man kunne, se om ikke vi kunne finde sådan et eller andet læ eller sådan noget, så kunne man gå og håndhøste i stedet for, fordi at det tror jeg faktisk, det vil tage længere. Det tror jeg næsten, at det vil være billigere, og det vil tage længere tid end eller sådan noget den stil. Jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg ved ikke, at der er en mod til sådan noget, man kan håndhøste noget. Det ville være meget cool, hvis man kunne faktisk. Jeg ved ikke lige helt, hvordan man sådan lige udbyttemæssigt skulle gøre det, og så skal vi også i gang med at tærske og alt muligt andet, som altså det som at mig tærsker jo reelt set gør, altså det den gør, det er jo, den banker stråene, sådan så at kornene kommer ud, og så vælger kornen, eller stråene ud op i den anden ende, ud i bagenden af den, og så er det jo det. Forkert vej med traktoren. Og det var meningen, at den der kævler, den skulle trille derned, det gør den ikke. Altså, jeg smider jo bare pinden ud over kanten her, fordi at så kan vi altid samle dem op senere med, med en vogn. Hvis vi nu sørger for at køre sådan lidt mere lige ind. Man kunne jo selvfølgelig også gå i gang med terraform, når nu at man var færdig med at køre og fælde alle de her træer, så vi kunne få nogle af alle de her bakker her væk. Og så det blev lidt mere jævnt. Og så kunne man måske med fordel og med lidt held, måske få lavet et område, der var sådan lidt mere, ja, sådan en chat mere jævn. Og så måske også en lille chat nemmere at få os at, sådan, at køre arbejde med sådan fremadrettet i forhold til det her skovbrug her. At det kunne være, at det var en overvejelse, man lige skulle kaste ind i det også. Det kunne man jo selvfølgelig også overveje. Kan vide, om den er der noget tung nok til at skubbe det der ned? Det ved jeg ikke lige. Det så ikke umiddelbart sådan ud. Ja, vi har flere. Vi har masser af træer. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvor mange træer vi rent faktisk har fældet. Det kan vi kigge her ind i statistikken. Vi har fældet 28 træer, og der var 28 træer heroppe, og jeg har fældet langt de fleste af de største af dem. Der er lige, jeg tror, der er en der, og en der, og en der. Jeg tror, det er de sidste tre træer, der reelt set faktisk skal fældes. Måske skal det der om bagved. Fire træer, men i resten tænker jeg faktisk godt, man kan lade stå. Selvom jeg godt nok har farveladet dem og sagt, at de har fået sig et rødt kryds. Men det her træ her, det giver ikke nogen mening at fælde det. Lidt det samme med det der, og det der, og det der. Fordi de er simpelthen så små. Den der, der kunne godt være, at man skulle overveje at fælde den, inden den rammer elmasterne over, og de her to her, de får også lige lov til at stå, fordi de kan også godt tåle at blive lidt større. Og så kan vi jo så plante træer i resten af området herovre, sådan så at det bliver fint. Og der har vi sådan en hånd. Der har jeg et mod. Der har vi faktisk et mod, som at vi skal kigge på med hensyn til at fælde og sætte træer op og sådan nogle ting. Så, og det tænker jeg faktisk godt, det går hen og bliver rimelig cool, når vi kommer der til. Fordi så skal vi jo til at begynde at sætte nogle nye træer og sådan ting. Så problemet er bare lidt, at der kommer jo til at gå en evighed, inden at de bliver færdige med at vokse op. Det var dels faktisk tæt på, at vi var drættet ud over kanten på hovedet og alt muligt andet gang her. Bum, ned med dig. Men der er jo bare måske lidt lang. Sådan der er masser af træ. Jeg ved ikke, om vi bliver rige, men vi får i hvert fald noget ud af det. Og når vi så har plantet skoven til, det er sådan set det næste. Når vi nu har plantet skoven til med nogle nye træer, så kan vi jo eventuelt med fordel sælge den her skov her, og så enten flytte videre til en ny skov,
eller investere os i nogle marker, som vi kan bruge i stedet for. Det var i hvert fald den ene mulighed, der var med hensyn til skoven. Og nu har vi i hvert fald fået det ud af den, at til at starte med, som vi gerne ville. Og det var jo, vi ville gerne have lov til at fælde alt det her træ her. Vi ville gerne have lov til at fælde alt det her træ, sådan så at vi kunne, så vi kunne tjene nogle penge på den måde. Uff, ved med dig. Ja, ja, vi skal nok få den skubbet derned på et eller andet tidspunkt. Vi skal nok komme derned. Kan du være omkring her? Jeg tror, jeg godt. Vi har lige lidt herover også. Vi skal selvfølgelig fjerne alle de her stupe og sådan nogle ting. Åh, oh, crap. Det bliver en djævel at få den her slæbt derover, tror jeg. Fordi det var godt nok meget ujævnt der. Men vi kunne jo selvfølgelig. Jeg er ikke herinde. Sorry, forkert knap. Den er knap her. Vi kan jo selvfølgelig efterfølgende gå ind og så starte med noget landscaping. Så kan vi jo gå ind, og så kan vi begynde, måske eventuelt, så tror jeg nok. Det tror jeg nok. Så burde vi jo i hvert fald sådan kunne gå i gang med for eksempel at love noget herinde. Og sådan nogle ting. Og vi kan også gøre noget, sådan, så det bliver lidt mere jævnt herinde. Og det tænker jeg faktisk, at det kunne måske være en meget cool måde at gøre på. Nu skal vi lige fjerne alle stubben, og vi skal lige fjerne alle de her stykker træ, der er herinde og sådan nogle ting. Så altså, det er i hvert fald det første, vi skal have gjort. Og så kan vi eventuelt gå i gang med at jævne det ud bagefter. Sådan så, at det ikke er så ujævnt her. Fordi det er ufattelig ujævnt. Og det må jeg sige, det er de gode til at lave. Ujævne skove, det er de ret gode til at lave ved Black Sheep Modding. Men det er måske sådan lige let i overkanten. Så når man næsten ikke kan komme rundt herinde, hverken med traktor eller sådan noget, så er det lidt for ujævnt, hvis jeg skal være helt ærlig. Så skal vi lige her. Brems, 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 brems. Og så skal vi lige til den der, og så skal vi lige have dig åbnet op. Åbne. Og så brønk afsted med dig. Ses! Nej, det var jo sådan set, altså det var jo rimelig okay med at få fjernet de her stykker træ, hvis jeg skal være helt ærlig. Men der, så skal vi lige omkring her, og op til nok lige lidt ned. Og anyways, hvis I rigtig godt kan lide det her, så kan I jo vise det super, super nemt, vil jeg smide videoen og have et like. Hvis I har nogle kommentar eller et eller andet til det, som at vi sidder og foretager, så er I naturligvis også, som altid, rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og hvis I er spredt nye her til min kanal, så rigtig, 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 rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber virkelig, at I nyder de her Farming Simulator videoer at sidde og løse og lave. Jeg ved godt, det her, det måske sådan bliver sådan, at det lyder sådan lidt fjollet, at det her, det bliver sådan lidt det sidste afsnit, måske i hvert fald til at starte med her på det her. Jeg er også sådan lidt i tvivl af, om det stadigvæk er let's play, jeg skal blive ved med at lave. Eftersom at der er lidt nogle andre, det er lang tid siden vi sidst har lavet map reviews og sådan ting. Nu kommer der heldigvis selvfølgelig et lige om lidt her med Stevies kort. Der kommer i hvert fald map review dertil, og så har jeg fundet et mere, som jeg også tænker, at det kunne faktisk være lidt cool at se. Det skal jeg lige kigge lidt ordentligt efter, om det rent faktisk også er noget, eller om det bare er, eller om det bare er en hat. Og så kan jeg se nu, der er begyndt at komme lidt nyheder omkring Farming Simulator 2021, altså det næste Farming Simulator, der kommer her til vores til PC og til alverdens ting. Og det skal vi sandsynligvis også lige have dækket en lille bit smule ind. Brønk, au. Kan vi? Åh, jo, vi kunne godt. Vi er efterhånden ved at være rimelig habil til at styre den her traktor her. Også når vi har noget tungt henne for inden. Så skal vi lige tilte den lidt nedad, og så åbner vi op her. Sted med dig. Ses. Er der flere herinde, vi skal have samlet op? Jeg tror faktisk, at det går rimelig okay. Vi får i hvert fald ryddet rimelig godt op ind i skoven. Ikke så meget tilbage. Den her, det bliver døje for den her, jeg er ude herindefra. Jeg tror, at vi skal lige vikle en lille bit smule omkring. Jeg er faktisk også lidt i tvivl af, hvor langt ud vores skov eventuelt går. Hvis jeg skal være helt ærlig. Lige have den lidt op, og så skal vi have den omkring. Så
Kan vi? Det kunne vi godt. Oh, der er lige en svipser herude i enden herude. Kan vi få taget den? Nå, nu skulle det gerne være et stykke motorsav. Sådan der, så var der ikke det på længere. Sådan der, det duer ikke, at der er sådan på. Så kan vores, når vi skal til at samle dem op, så kan den ikke finde ud af det. Hvis der er sådan nogen på. Det er ikke så godt. Sådan og så. På et eller andet tidspunkt, så får vi vel sammen alt det her, eller det sidste af dem heroppe. Upti, afsted med dig. Ses. Hold op, mand, vi har fældt mange træer. Eller der er meget træ. Jeg tror, vi bliver nødt til at køre en 2-3 gange. Når vi skal i gang med at sælge det. Har vi nogle... Vi har også nogle... Vi har... vi har også træ herovre. Okay, super. Har vi styr på den nu? Yes, det tror jeg faktisk, vi har. Sådan der, det tror jeg faktisk, vi har. Sådan, og så lige krab. Forkert vej. Sådan der, og så kører vi lige her. Så der, jeg tror ikke, vi behøver at køre helt så langt den her gang. Jeg tror godt, vi kan droppe dem af herover i stedet for. Så behøver vi at køre helt så langt. Lige ned med dig, og så åbner vi lige for på den. Jeg sagde afsted med dig. Sådan, så er der vist lige en mere pind herover. Den er jo nok meget svær lige at se ad. Vi skal i hvert fald have tiltet den der en smule. Den der. Nej. Det kan godt være, at vi skal have taget den anden vej fra. Sådan der, jeg tror, det er bedre måske. Der er i hvert fald lidt mere lige på den. Ah, det er ikke godt nok. Come on. Arbejde sammen med mig, pind. Sådan der, så fik vi styr på den også. Tror jeg. Og nogenlunde. Vi ser til, om jeg kan komme op over bakken her. Og ned om på den anden side, uden at vælte. Det kunne vi så ikke helt. Der var et træ over den anden side, og der er stadigvæk et træ, der er overgået som karma. Yes, sådan der, sådan der. Ups, yay, det lykkedes os. Sådan. Og op til, og så skal jeg den der til lidt ned. Ui. Hallo, tak. Og så, ja, trille. Super. Super. Jeg tror jeg faktisk ikke, jeg tror jeg måske ikke rigtigt, der er flere, udover en hel masse stube. Jeg tror jeg ikke, der er flere træer, der sådan ligesom ligger og rumster rundt. Spørgsmålet var mere med, hvor mange der var, der var tilbage herinde, som at vi måske skulle have snittet i. Nu kan vi lige dig hernede, så du ikke holder sådan helt vildt meget af vejen. Men der er alligevel en okay stak med træ, der ligger sådan her hult og tubult og rundt omkring over det hele. Jeg ved ikke, ja, der er nok en 2-3 læs. Og så har vi stadigvæk, vi har i hvert fald stadigvæk det der træ der, det tænker vi også lige skal fjerne, og så har vi det der træ der, det tænker jeg også godt, vi kunne fjerne, og så var der det der, og det der. Og så
tror jeg faktisk ikke, som sagt, så tror jeg faktisk ikke, at der er flere træer herinde i vores lille rum, som at vi skal have fældt mere i og sådan nogle ting og sager. Så jeg tænker, jeg får lige skåret lidt de her træer her, får dem til lidt ned, og så vender jeg frygteligt tilbage igen, når at vi er færdige med det, fordi nu har vi fået styr på det første. Og så ved jeg ikke lige helt, hvad vi ellers sådan skal foretages, men jeg tænker, jeg får lige fældt de sidste fire træer, får dem til lyde over kanten, og så skal vi selvfølgelig i gang med at have skibet det der træ der afsted, og så må vi lige finde ud af, hvad vi så eventuelt ellers skal gøre efterfølgende. Det finder jeg lige ud af, mens vi er. Det kommer også lidt an på, hvordan vejret det er, og hvor lang tid det kommer til at tage at få skåret de her træer ned her, og hvordan det lige eventuelt kommer til at gå. Sådan rent seasonsmæssigt, så kommer vi jo ind i uge 1-6, hvor vi reelt set måske sådan set ikke rigtig kan foretage os noget. Det eneste, vi måske lige skulle kigge efter, det var sådan noget som for eksempel, lige slå græs til herinde, om der var noget græs. Vi sådan, altså det vokser jo stadigvæk på vores to marker. Men der er stadigvæk græs nede på mark 43, og der er mark græs nede på mark 42. Så hvis vi eventuelt skulle gøre noget, så skulle man måske lige kort lave et lille landswap, altså sælge vores eget græs herovre, sælge det her stykke græs hernede, når man nu er færdig med at rejse rundt herinde i skoven. Altså forestiller mig selv det her alligevel. Og så købe et andet græsareal, for på den måde måske lige at få lidt gang i noget markarbejde og sådan nogle ting, så i stedet for at det bare er det her. Og så ved vi jo også, at nu skal vi så for at lade græsset ligge på jorden. Og hvis vi lige kigger herinde, så ser det ud som om, at okay, når vi kommer herhen til onsdag efter klokken 9, så ser det ud som om, at det måske giver god mening at i hvert fald have en mark, hvor der kunne være noget græs, fordi der har vi gerne plus, plus, eller plus, plus, plus i forhold til tørgrad, og så kan det måske være, at det bliver lidt varmere her hen på aftenen, eller andet bestemt, så i hvert fald fredag og søndag, der burde der i hvert fald være mulighed for, at det bliver sådan rimelig tørt. Så det måske kunne give mening at sælge noget græs, eller få gang i noget græsklipning og sådan noget. Men først og fremmest, så skal vi lige have styr på de her træer her, og der tænker jeg, at det bliver lige om lidt, det klipper jeg lige ud, fordi det tænker jeg, at det behøver jeg ikke at sidde og se alligevel. Så det tager jeg lige ud, og så håber jeg naturligvis, at vi er klar til, at vi lige hopper lidt videre, så næste gang vi kommer, så skulle der gerne ligge fire træer mere nede i alt det her andet rod her, så må vi lige finde ud af, hvad vi så eventuelt så skal gøre bagefter, fordi så skal vi jo i gang med at have sået til heroppe, og vi skal have solgt det træ, som vi har til at stå herinde. Og Louise, nok diller daller. Vi ses lige straks. Godt så. Så er jeg blevet færdig med at fælde træer. Der er ikke flere af dem her, vi sådan ligesom skal have snittet i, og det tænker jeg, så det er fint nok. Jeg har også været ved at fjerne stube, jeg har lige glemt enkelt en. Og så har jeg faktisk også været i gang med lige at teste Terraform-værktøjet. Men det kommer vi til at arbejde meget mere med i næste afsnit eller senere, fordi jeg tænker, vi godt vil have fladet det her op ud. Der står selvfølgelig stadigvæk lidt træer herinde og sådan ting, men vi kan godt have lavet det lidt mere jævnt. Og så har jeg været over og hente sådan en mod her, som vi skal have kigget videre på os. Her i der er en skov, men vi skal lige have fyldt nogle saplings i og sådan ting, så det kræver lige, at vi får hentet noget. Men det tænker jeg sådan set, det er fint nok, men til at starte med, så skal vi jo lige have solgt alt det her træ, der ligger hernede. Og der er faktisk rimelig meget træ. Og hvis vi så sådan kigger på, hvor meget træ vi rent faktisk har fældet, så har vi fældet 32 træer heroppe i vores lille skovområde heroppe, og sådan rent økonomisk, jeg ved ikke, om vi kan nå, stadigvæk nå at se det, Stolwood, contracts, others, living stock, other, bla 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 bla. Stolwood, nej, den har ikke taget, det. vi er skibet for langt frem, og vi har misset de dage, de er væk. Men vi har alligevel tjent en okay chat på det der. Vores traktor, den holder forresten her oppe i shoppen, så vi hopper lige op til butikken, den var lige herhen. Vi skal selvfølgelig endnu en gang ind under forestry, og så skal vi have fundet os noget forestry equipment, så vi til at huske. Og den her gang her, der tager vi endnu en gang. Vi tager bare lige den her, og vi går ind under customize, og vi går ind under, og så leaser vi den. OK. Og så hopper vi lige tilbage igen, og så skal vi have fat på en dolly. Det gik jo så fint sidste gang, så det prøver vi lige en gang til, og den leaser vi også. Og så skulle vi gerne nå at få solgt alt vores træ, mens det stadigvæk er lidt lyst. Klokken er 21.00, et eller andet noget nu her. Det er stadigvæk til at se noget som helst, så det er jo sådan set faktisk rimelig okay. Jeg må heller lige få tændt lidt lys, så vi ikke får bøder for at køre uden lys på. Men jeg håber naturligvis, at I synes, at det har været okay. At jeg er kommet godt nok omkring det, vi ligesom skulle i dag. Det handler også lige så meget om, at altså næste gang, der kommer vi i hvert fald til at lave noget, der er lidt anderledes. Det er noget, vi ikke har lavet så tit.
Og det glæder mig selvfølgelig til, som vi umiddelbart lige, at få showcased det. Ja, det kunne vi jo godt lige tåle lige lidt. Sådan der, så touch, sådan der. Så fik vi vores legal wagon med her. Sådan, så håber jeg, at vi kan komme ud her, uden at det går alt for meget galt. Uden at vi forventede, ikke forventede for mange ting, fordi det skulle vi allerhelst gerne undgå. Når vi så samtidig med lige er ved at køre her, så vil jeg så sige endnu en gang, husk endelig lige at kaste jer over min Skyrim-serie, fordi den, nej, ikke min Skyrim, ej, der var lige en brøler. Husk endelig lige at kaste jer over mit Witcher-serie, og samtidig med, så vil jeg så sige, så kommer der snart, at jeg har været ved at modde, og så har jeg været ved at gøre klar til, at der også kommer, vi genoptager et eventyr i Skyrim. Det bliver dog ikke den oprindelige historie, som vi har lavet, fordi at den er desværre gået tabt. Den er svundet til de evige jagtmarker. Der var lige et træ. Kan vi få lov til at komme forbi nu? Hov, der var lige noget trafik. Okay. Jeg vil gerne bare have lov til at køre udenom træet. Kan vi godt få lov til det? Tak for det. Ja, det er også en af de grunde til, at jeg er der, hvor jeg tænker, det bliver simpelthen så super fantastisk, når at Stevies kort det kommer. Og det kommer her inden for forholdsvis kort, det skulle gerne komme her inden for de næste par dage. Det jeg sidst har kigget på, det var, at han var lige ved at lægge de sidste hånd på noget snowmask og sådan nogle ting, så jeg sikrer sig, at det fungerer, og der ikke kommer sne ind i husene og sådan ting. Og det synes jeg er meget praktisk, at der ikke kommer sne ind i husene. Det er rimelig nederne for det skovl væk, hvis det kommer derind. Og det håber jeg selvfølgelig, at det lykkes ham herinde. Og der er vist nok kommet en date på det. Hvis det... Jeg er fuld opmærksomhed, så I behøver ikke at skrive, at nu er det kommet eller sådan noget. Fordi det har jeg helt... Det skal jeg nok have styr på. Jeg er lidt i tvivl om, hvornår den her video den eventuelt kommer ud, så det kan være, at Stevie rent faktisk er blevet færdig med hans kort, når nu er jeg sidder og optager den her. Så skal vi lige se. Så tror jeg, at vi bare skal trykke på B. Jeg ved ikke, hvad for en side den samler op på, men det kan ikke lige helt gennemskue. Set for position. Jeg tror nok, den er der. Yes, yes, sådan der. Der er i hvert fald, nu får vi i hvert fald samlet et træ op. Der falder de ikke lige ned. Ikke lige umiddelbart. Vi får bare samlet nogle flere nogen op, så det går bare super godt. Sådan der. Vi giver lige den der en snøre. Sådan, det må også være rigeligt her til at starte med. Så kører vi over og afleverer det her. Og så får vi, jeg er ked af det, vi kører lige oven på hans barley marker. Så når der ikke er crops destruction på vores naboers, jord, så det er sådan set okay. Men jeg er godt nok lidt træt at trække det her for vores kære John. John er lidt træt af at fornemme på det. Jeg tror, at vi snart skal overveje at få ham arbejdet en lille smule. Han er trods alt det, jeg har kørt i noget tid. Ja, knap 7 timer. Men det er også hårdt terræn, vi har været oppe at køre i, når vi kører rundt op i skoven. Så derfor så vil vi selvfølgelig meget gerne have det der op i skoven. Det vil vi gerne have jævnt en lille smule, så det bliver lidt mere jævnt at køre og arbejde i deroppe af fremadrettet. Så der tænker jeg, det får vi lige fikset, så det bliver, at det ikke er helt så trist at køre rundt i deroppe. Og når vi så har fået styr på det, så tænker jeg sådan set, det er okay. Sådan der, så skal vi bare lige have svunget kalorier ind i den her. Gerne uden at hænge fast i alt muligt. Gerne så vi hang, uden at vi hang fast i alt muligt. Så hang den fast i alt muligt alligevel. Så prøver vi det igen. Der er vi bare lidt ordentligt her, så sådan der, og så får vi lige jagt dig herinde. Stadigvæk lige lidt tvivl af, om vi rent faktisk skal. Den er vi lige ude af nu. Det vil jeg lige teste. Jeg mener ikke, at vi ville behøve sådan død og kilde og tømme den ud. Det finder vi nok ud af nu. Det gjorde vi ikke. Der var for 13.795 bobslopser i 23 der. Så det var sådan set okay. Jeg tror, at vi kan trykke på O. Og så tror jeg, at den kører over til den anden side. Kommer der noget? Det gjorde ikke. Kan vi komme ud uden at hænge fast i alle mulige deler der? Det ville være rigtig fint, hvis vi kunne prøve det bare for en gang skyld, så noget andet herinde i stedet for at suge.
But anyways, hvis I rigtig godt kan lide det her, så kan I vise det super, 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 der vælger at spille video, der har et like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet andet til det, som vi sidder og foretager, så er I naturligvis også rigtig, rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og hvis I er spredt nye her til min kanal, så rigtig, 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 rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber virkelig, at I har nydt det her Farming Simulator normal gameplay. Det er ikke live stream for en gang skyld, så jeg håber naturligvis, at I synes, at det har været super, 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 super godt. Nu skal vi bare lige have solgt det sidste af det her træ her, og så tænker jeg sådan set, at det er ved at være okay. Det kan godt være, at vi lige skulle overveje lige, og det må vi ikke. Det må du ikke. Du må ikke skrue på tiden. Og det var her, vi skulle dreje, var det ikke? Jo, det var vist nok her, vi skulle dreje. Vi kan selvfølgelig bare lige tage vores lille kort op. Det var her, vi skulle dreje. Vi kan se til, om vi kan finde nogle af de der loks, der ligger herovre. Jeg er godt nok blevet mørk, men lige pludselig igen. Hvis jeg trykker på B, kan den så finde ud af at samle dem der op nu? Det kunne den godt. Hvad er den næste? Kommer dem herhen, kan du finde ud af at samle dem op? Yes, yes. Hvad er den næste? De kommer bare lige så stille og roligt. Nogle af dem er lidt lange. Jeg har været lidt doven, da jeg har været med at save dem op. Det skal jeg beklage meget. Jeg skal lige have en chance for lige at lande. Jeg synes, som om vi nok bliver nødt til lige at køre en tur med. Vi skal lige have lidt flere med. Vi har den sidste med os. Og endelig igen, sådan der, og så kigger vi lige, jeg skal lige se, om der er flere hernede af, det tror jeg ikke, der er. Altså, vi får det hele med, vi behøver så køre igen. Men lige når vi har afleveret det der, så har vi det hele, så har vi sendt det hele afsted. Så ja, der er vist ikke rigtig flere, der er heller ikke flere heroppe i skoven, jeg har fjernet dem alle sammen, så der burde ikke være flere. Så de der 32 træer, de er blevet til to vognlæs. Ah, det passer ikke, fordi vi har jo trods alt kørt en omgang mere med en omgang træ også, så jeg tænker sådan set, at jeg ved ikke ad, om det har været nogen, altså hvis vi sådan kigger på jord, altså det vi har givet for skoven, sådan nogle ting, især. Der er lidt i tvivl af, om det har været nogen overskudsforretning, sådan umiddelbart, men der, okay, der har den godt nok lidt svært ved at trække. Det er også et ordentligt læs og træ, vi kommer kørende med. Så vi skal ikke lave alt for meget uro, når vi nu kommer over kørende her lige med. Så, men så det næste del, der kommer til at ske, det er selvfølgelig, at vi skal have plantet en omgang træer deroppe igen. Vi skal lige have jævnt landskabet lidt ud, sådan så det bliver mere jævnt at køre i. Og så skal vi have plantet os en omgang træer mere. Eller en omgang nye træer, så de kan få lov til at stå og vokse op. Det kommer jo så til at tage cirka 2 år for dem at vokse op. Så hvis vi starter, det må altså blive early summer. Og om early summer 2 år, der vil vi begynde at fælde de første træer. Så der er alligevel lige lidt til enden, at vi kommer til early summer. Om 2 år i det her let's play her. Nu skal vi lige sørge for at få lavet et ordentligt sving her igen. Så vi ikke hænger fast i alt muligt. Eller. Så skal vi have hentet os en omgang. Også en omgang pind. Så vi kan få sået dem, men det må blive i næste afsnit. Og så må vi lige få parkeret her. Upti, sådan der. Så løber vi lige herover, og så siger vi lige. Ja, sådan der. Der var for 26.773 penge. Så alt i alt så har vi tjent, hvad? Ja, 40.532 på den chat træer, som vi fik derovre fra. Jeg mener, vi har tjent cirka 20.000 i forvejen, plus minus det løse. Det kan være, der var lige lidt mere. Det er der sikkert nogle af jer, der lige kan finde ud af, hvis I hopper tilbage igen i en af mine videoer, så kan vi lige kunne se, hvor meget vi har tjent på de der træer der. Plus alle de der løse dumper, som vi havde, så skal vi sådan set bare ind i garagen, og så skal vi falde i ligestegn til den der, den vil vi gerne have lov til at returnere, ja tak, ok, og vi vil også gerne have lov til at returnere den der, og den der, ok, så det næste vi skal, det er selvfølgelig, at vi skal have jævnt det hele ud op, men nu har vi rent faktisk 52.985 penge. Jeg var alligevel ikke så ringe da. Vi skal selvfølgelig også lige have taget os over vores forår og sådan nogle ting, det var altså sådan i teorien, så har det gjort nogen helt dårlig forretning. Vi kan jo sælge jorden igen op,
Jorden kan vi få et eller andet, jeg tror vi kan få det sikkert, altså vi får jo det samme for den igen, selvom hvis vi sælger den, så det er jo ikke fordi, at det bliver nogen underskudsforretning. Og så kan man snakke om, så er det jo været sådan en eller anden form for land swapping, og det kan vi jo kun give den ret i, men ja, der er ikke noget at gøre ved, nu lader vi være med at lave en mark op. Så jeg tænker, i stedet for, så kunne vi jo godt overveje, og så vi lader det bare ved med at være græs på græsmarken over, hvis de har lyst til at så noget andet, dem der er ligesom for ejerskab af jorden efterfølgende, så må de jo selv lægge og rode med det. Alternativt så skulle man jo overveje at købe det der stykke land, der ligger lige her ved siden af. Og så havde man også det, så kunne man jo lave det til en dobbelt så stor mark, og så havde vi bare skoven heroppe. Men det må man lige overveje. Jeg kan ikke være der herinde på nu. Der er sojabønder herinde. Og det er ikke fordi, det er verdens største sojabøndemark herinde, men det er alligevel trods alt en af de større, så hvis vi nu... Jeg kan godt købe den, og så kan vi slå hele området sammen herover, men det ved jeg ikke lige helt. Det skal jeg lige finde ud af, om jeg synes, det er en god idé, eller ikke er en god idé. Eller så kan I skrive den under som kommentar. Men næste gang, der skal vi i hvert fald have plantet til op. Vi skal have jævnt det ud, og vi skal have det gjort nydeligt op en gang til, sådan så at der kan komme en ny skov. Og jeg tænker, at det med, at vi lige får det jævnt lidt ud, det tror jeg faktisk, det er rimelig okay. Det sker der ikke så meget med, og så skal vi have testet ud, hvordan den her den lige umiddelbart fungerer. Jeg tror nemlig, at vi skal have købt os nogle saplings, som vi skal have sat overad lige ved siden af. Dagene de bliver nu varmere, det begynder af sommer. Det er nu tid til at lave hø og se vores afgrøder vokse. Okay, det var jo sådan set faktisk en fin en lige at stoppe på der. Så indtil næste gang kan I passe rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn det er Carsten Kramme. Vi ses til meget mere Farming Simulator 2019.